Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Der er El Clasico i Spanien. Barcelona tager imod Real Madrid, en kamp, du i øvrigt kan se ganske gratis via streaming på unibet.dk, hvis du er kunde her hos os. Lige nu skal vi spille lidt på kampen og begynde hos dig, Per. Hvad siger du? Han ser gnaven ud, men selv når holdet ikke spiller godt, så er der næsten så sikkert som amen i kirken, at Cristiano Ronaldo han scorer. Og er der nogen steder i Spanien, hvor han er mere upopulær end her, så selvfølgelig scorer Cristiano Ronaldo. Det er muligt, han gør det. Jeg tror lidt, at hans modpart i Barcelona, altså Messi, får scoret, og det er der ikke så meget værdi til. Så jeg spiller faktisk lidt frækt, at han scorer 2 mål. Jeg tror, han bliver den store spiller søndag aften, så 2 scoringer minimum fra Messis side. Jamen, så kan jeg jo smelte det sammen og så sige, at jeg tror, at der kommer over 3,5 mål i kampen. Jeg tror, Barcelona-spillerne har haft skudtræning de sidste par dage, efter de ikke kunne ramme målet mod Manchester City, eller kun ramme hardt i hvert fald. Og Real Madrid skal komme i gang på den tidspunkt. De er skarpe, de 3 forreste, så jeg tror over 3,5 mål. Forhåbentlig får vi en underholdende fodboldkamp søndag aften, uanset om man holder med det ene eller det andet hold. Og husk også, at kampen kan streames ganske gratis for alle Unibet-kunder via unibet.dk eller via vores app.